Du skal bruge skærebræt, noget brød. Derudover skal du bruge frikadellesmør, mørk chokolade, syltetøj, ketchup med karrysmag, rosiner og en brødrester. Lad os så putte det hele sammen. Du tager dit brød. Brug lækkert toastbrød. Skal vi ikke bruge mere? Så toastbrød. Bakkedal. Det må du selv lægge ro med. Skal du have din kniv. Smøret. Rigelig smør. Og når det er finish, så tager du din chokolade. Så tager vi chokoladen, og vi knuser den. Fuldstændig massakrerer den. Skide godt, ikke? Og så må man må også godt spise noget af det. Hør til det. Du har godt af det. Du tager syltetøjet og klasker på. Så syltetøj, det smager godt. Skide godt, ikke? Og det her syltetøj, det er Fino. Ja, Fino, det er syltetøj. Fino. Fino. Så tager du ketchupen. Godt spist, Teddy. Og det her det er ketchup med karrysmag. Det er godt. Det er rigtig, rigtig godt. Og klamt. Nej, vi skal have masser af det. Det er det bare. Vi skal bare smage så klamt som muligt. Det er for jeres skyld. Så tager du noget mere chokolade. Det tror jeg, vi kan. Vi tager noget mere chokolade. Vi skal have mere chokolade. Du kan ikke spise det der, vel, Teddy? Det tager vi også lige. Sådan. Og så skal vi bruge rosiner. Det kommer til at smage helvede til det her. Skide godt. Skide godt, skide godt. Og så finder du dine brødrester frem. Og så koger du det, eller varmer det op, ikke? Det er smukt. Og når det er færdigt, så slukker du selvfølgelig for brødresteren. Og det larmer helvede til. Og så er den dejlig varm. For fanden. Og så er vi tilbage igen. Og den er færdig. Så nogenlunde perfekt. Kan du lide den? Ja, det kan du. Så skal vi over og spise den. Og så skal vi altså spise. Jeg skal sukker på. Sukker er godt. Hamse. Nej. Knivgaffel. Skide godt, ikke? Det smager faktisk godt. Det var ikke så galt. Det smager faktisk ikke så galt. Det skulle I prøve. Så det der med curry ketchupen der, det var lidt nederen. Det passer ikke så godt sammen med alt det andet. Men prøv det! Nu vil jeg gå over og gøre rent og vaske op. Teddy og jeg siger tak fordi I så med. Vi ses. Skide godt, ikke?